Det er nu, så skal du lave sådan... Hej alle sammen, og velkommen til den her. Lige præcis. Så skal du lave sådan en start på vloggen. I dag der er vi ude for at fange en rigtig stor hval. Vi vil rigtig gerne slå 102 cm, så vi vinder vores konkurrence, som vi har meldt os til. Så vi vinder en stang til 4.000 kroner. Ja. Og så kører vi kører et gedesæt hver til os. Det gør vi fandme. Ordentligt shit. Ja, så kører vi sådan. Så lige nu der kurser vi rundt her på vores daglige spot, normale spot, og se om vi lige kan finde ordentligt på livescopen. Ja. Og se, hvad det Har vi fanget noget? Ja, vi starter jo lige ud på, ja, hvad var det, 4,5 meter vand. Så finder vi en gede på, lige da vi stopper båden faktisk, 95 cm. Fik lige 3 arven i hovedet, så downsize vi, så var den der sgu. Er det vores intro, eller hvad? Er det sådan der? Det vinder. Den står under. Den kommer nu. Står lige på den. Drejer af. Kommer tilbage. Du har den lige på hovedet af den. Svømmer væk. Den drejer tilbage. Kommer igen. Ned. Længere ned. Den kommer nu. Jeg står lige under den. Står på den nu. Drejer af. Så det går ud. Kom igen. Det der, han gjort rigtig mange gange nu. Hvis den samme. Men det er også præcis, hvad man skal tænke på, hvis vi zoomer. Kan I få mere klart end det der? Det er sådan helt langsomt. Hold en gang lidt. Så fandt vi sgu en fin lille fisk her. Ja, yeah. Hvad tog den? Den tog birdie go. 23'eren. Hvad fanden det? Bare flivet igen. Up. God spisestørrelse. Au! Det tror jeg sgu, jeg fik. Det var en psykopat, det der. Der var sgu endnu en i båden. Den var sød, den der værtsom. Vi har fundet den. Ja. Altså. Det er du ikke skide god til, det der. Du kunne lige tage den op og vise, mand. Hvad er det? Vi fandme krøget båden. Kommer. Nej, det missede. Kommer igen. Jeg missede igen. Kommer igen. Ej, du ramte den på næsen, men... Nej. Så. Hvor er det gå? Nødt til at vende båden sådan. Bare hold. Ja, så skal du være klar til at følge med der, så fuck det kameraet. Ja. Helt. Kommer, vender op. Yes! Yes, man. God. Ja, det føles bedre. Jo, jeg skal sgu ikke den der handsk på. Skide godt, mand. Jeg købte to. 90 fisk. Tæt på en meter. 6, 97. 97. Yes. Fin gede, hva'?
Godt hug. Det er klasse, det der. Skide godt. Skal jeg have et billede af den også? Vil du have et billede? Så giv mig din telefon. Klar til release. Ej, han sidder fast. Oj! Så fandme helt fast næsten. Klasse. Nuggets. Ja, kom. Så sidder jeg bare heroppe og fitter rundt på video. Føles det bedre? Hold. Den har lige en mund. Hvad? Ah, for satan! Ja. Også. Boom, shakalaka. Han har godt nok knopper, hvide knopper. Eller ligner. Det er sådan en partitter. Over det hele. Boom! Big pike on the shell 18. Not. Vi fik det på video! Det der fik vi også på video. Ja, det er så cringe. Lægen. Kigger den. Ja, kom nu. Kom nu. Oj! Åh! Oj! Det er sgu en tyk en. Oj, jeg er Hvad? Hvad fanden løsner den her? Det er en tykke en. Jeg ved ikke, hvordan jeg løsner bremsen. Det var fedt lige under våden. Bagtræsting. Du løsner den ligesom på dit egen hjul. Der sker ikke noget. Hold kæft, den er tyk. Den er vanvittigt tyk. Jeg tror ikke, den har lagt æg endnu. Jo. Tror du det? Ja. Det er sgu hulken. Det er hulken. Fik jeg også lige bad der. Video. Ja, det gør jeg. Så er det så meget fint. Nej, nu går den i legeskåbet. Slap. Nej, Hey. den er sgu lige der. Jeg kan ikke mærke noget modstand. Det er fordi, jeg er stram. Nu går det helt galt. Skal jeg tage den, eller? Tag den bare lige om på den anden side. Ja, så kan jeg også lige få det på video. Kan du lige tage den der stang væk? Klar, så sæt dig ned på knæ. Sæt dig ned på knæ. Sådan. Den er også fin, den der, hva'? Ja, Den er fandme tyk. den er virkelig tyk. Oh my god, den er tyk. Wow. Må jeg have billede af den? Kæft, den er tyk. Ja. Spidse! Klatsen. En lille kage med. Skud med da.
mange fisk har vi fanget? 9. Vi har fanget 9. 9. Længst på 97. Jeg har på 95 og 97 to største. Nok nogen omkring her. Det er 2. Hvilken dag har vi den i dag? Søndag. Den. Søndag den 11. maj. Søndag. 11.39, og du er anholdt. For ikke at fange nogen fisk. Vi skal til at fange den første ged. Vi sidder her og liveskubber ude foran Vestermølle. We're back where we ended yesterday. Search for the big fish. Tror du på det? Ja, jeg tror på det. Første ged på det. På den næsten mistede stangen. Oh, fuck. Fisk. Lasse. Jeg vil nok også bare sige. Dejligt. Måske bliver det så. Det er sjovt. Det så så stor ud. Det ved jeg godt nok ikke. Så har vi godt nok fisk på mange skidt fisk. Det? Nej, min ovn! Hold op, den er vild. Endnu en fin en. Hva? Flot. Der er flot at have. Jeg tror, jeg kan kaste med ham. Nice. Nuggets.